Og tilbage til klemmekampen. Jeg havde 7, og jeg har måske lidt mærker. Jeg ved ikke, jeg kan ikke selv se det. Bare gør det der 20 sekunder. Okay. Lad os om 20 hedder det. Og der skal gå 30 sekunder med, Anna hun kan få så mange klemmer i hovedet. Og den starter om... Du skal huske at sige 3 sekunder. Nu! 1, 2... Hun ligner Dumbo. 4. Hun er allerede på 6. Helvede, det går. Stop! Og der er tællet. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Alle havde altså 9 klemmer, det vil sige, at hun har vundet. Har jeg klemmer? Har jeg mærker? Har hun mærker, mine damer her? Ej, ikke så meget. Okay, godt. Du har ikke meget. Du har ikke noget at sætte den på næsen. Jo. Vi ses i næste udfordring. Jeg lægger dem seriøst på YouTube.